Musikvideo nu. Minulla on pilkkuja vatsasani ja sinä kolbota habeten. Odosi jangon jänden. Imantashitske na tomako. Ominya goroshik na shivote. Happy u polkadot sin venstre. Jeg ved ikke nogen andre, der skal røre ved min løg. Jeg ved bare, at alt det andet, de skal sutte på noget støj. It's the 305 to infinity. Take the roof off. Lorten den er stor og brunlig, men den er fyldt med udflod. I min lomme er der spærmet af mit ben. Annelise ligger nøgen på mit gulv, og hun har fnat. Jeg har spærmet i hendes søster og lagt lorte på hendes bad. I dag støtte jeg på en bibliotekar. Jeg fandt tjære og smurte mit anus ind. Mit sorte anus plantede jeg direkte på bibliotekarens grimme fisse. Bibliotekaren gav jeg denne lort, som jeg lavede i går. Jeg fandt et modeltog og stak det halvvejs op i numshullet på bibliotekaren, så det var lysebrunt. Hvorefter jeg proppede det ned i et Excel-kondom. Jeg svingede Excel-kondomet med 20 rotationer i sekundet over hovedet, hvorefter jeg slog bibliotekaren direkte på patterne med kondomtogvognen. Bibliotekaren blev ikke ved med at være levende. Nej, men kender du ikke det der? Så står man i Truman Show, og der er bare ham der sådan... Han er oppe i himlen, ikke? Og så tror han bare, han sådan fucking er noget. Altså, han står bare og kigger på dig sådan som om... Nå ja, det er jo hans ord, der betyder et eller andet. Og man var sådan nej. Jeg er ude på fucking vandet. Og forresten så døde min far sådan lige derovre. Altid sammen, de skal bare rykke ved nogle løg. Altså, bare satan, Og hvis du ikke har hejlet i dag, så er det nu. Så kan vi sige klap, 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 klap din fisseløg. Klap, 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 klap på nogen støj. Ja, vi siger høj, roligt op i søj. Soja, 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 soja. Og nu er det tid til paralympiske lege. Vi skal spille højdespring med rullestol. Og for at få højde på sit spring, kører han ned af landingsbanen. Han kører op ad rampen. Han springer, han er 40 meter høj i luften. Han lander på jorden. Han lemlæstede endnu mere end før. Han døde.